Vildspor. En LEF-podcast med Kasper Stjernholm som Severin Osgood og Anders Ejstrup som fader Lupo. Severin Osgood fulgte et spor gennem mørket, der førte ham til Asmunagat. Måneportalen er lukket. I de smalle gader handles der med mere end almindelige varer, og i skyggerne bevæger bevæbnede mænd sig uden navne og uden spor. Et skud i natten, et lig i rendestenen, og i en snigskytteslomme et billede af den dreng, han leder efter, sin søn. Sammen med fader Lupo træder Severin ind, hvor man ikke vender om. Casino Jernmund. Et sted, hvor reglerne er skjulte, og prisen aldrig er det, man tror. For at komme videre må de spille, vinde, satse noget, der ikke kan gøres op i mønter. Og bag det hele venter domænet. Et sted, hvor virkeligheden bøjer sig, hvor væsener ikke skjuler, hvad de er, og hvor en mand trækker i trådene. Jernmund. Episode 2. I bevæger mellem bordene og maskinerne. Stopper kort flere steder. Lytter. Stemmer overalt. Latter. Spil. Raslen. Men ingen taler om Jernmund. Ingen ligner en, der kunne bære det navn. Så I fortsætter rundt. Samme resultat. Til sidst vender I tilbage til baren, hvor bartenderen står med tulipangul hud, isblå øjne og 4 fingre på hver hånd. Han får øje på dig, Severin. Et kort smil. Hvad skulle det være? Den grønne flamme er uhyre populær i denne tid. Jeg har glemt et punkt derhjemme, så desværre så skal jeg ikke købe noget. Glemt dit punkt. Så er du ikke kommet for at spille, men for at udfri det. Men jeg har et spørgsmål. Har du set den her dreng? Han kigger på billedet og ser på dig med et medlidende blik. Her i domænet spiller man. Ingen spørger ind til nogen eller noget. Jeg lægger min hånd på hans hånd. Sådan ret markant. Sådan lidt håndværkerhåndagtigt. Jeg spørger ikke efter nogen anden end den her dreng. Jeg kigger ham lige ind i øjnene. Bartenderen så stille. Blikket ligger fast på dig, Severin. Noget dirrer i hans øjne. Smilet forsvinder, så hæver han stemmen. Jeg tror, vi har et problem i baren. I det øjeblik presser en stor mand sig gennem mængden. Skubber folk til side uden at se på dem. Brede skuldre, tæt krop, bevæbnet. Metallet sidder synligt ved bæltet. Jeg giver slip på bartenderen og vender mig mod ham. Har du et problem, menneske? Overhovedet ikke. Har du set den her dreng? Her kommer man for at spille. Ikke for at udfri det. Er der nogen, der har set den her dreng? Jeg råber højlydt. I det øjeblik knytter han næven og slår ud efter dig. Fysik 11. Nej. Knytnæven rammer dig som et tordenskæld, og du går i gulvet. Rystet, men stadig fattet og får en kropsskade. Jeg hugger ham op lige der, hvor han burde have noget, som var blødt og sårbart. Du hamrer din knyttede næve mod manden, der forsøger at undgå dit slag. Snit ind i. Ja. Du rammer rent, men han reagerer ikke som et menneske vil gøre. I stedet trækker han sin pistol og retter den mod din pande. Da han gør det, tager jeg min pistol frem og skyder. Sanse 12. Ja, og fra lige et par stykker og slår ham ihjel. Der lyder et stille skud fra din visker, og manden falder op med et enkelt skud i baghovedet. Tag hans pistol. Så Tag fat i bartenderen. Vi skal tale med Jernmund nu. Bartenderen er tydeligvis urolig. Karisma 9. Ja. I det øjeblik falder stilheden. Stemmerne forsvinder. Musikken standser brat. Hele rummet fryser. Blikkene vender sig en efter en, alle rettet mod jer og bartenderen. Og så bemærker I en bevægelse i udkanten af rummet. Den store varulv fra indgangen træder frem mellem gæsterne. Den går roligt, sikkert. Kroppen skærer sig gennem mængden, som giver plads uden protest. Den standser tæt på. Blikket glider over jer. I kan ikke få dem til at sige noget. Nej. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer det hernede. Vi leder efter denne dreng. Varulven ser på billedet. Jeg vil ikke have noget ballade herinde. Det her er min søn. Jeg ved ikke, hvorfor han er her. Men jeg ved, at han ikke gik herind af egen fri vilje. Det kan være. Men det har intet med domænets gæster at gøre. De er alle uskyldige i jeres historie. De gør bare, hvad de gør. Og det må de også bare gøre. Må de? Varulven kigger ned på den døde mand med skuddet i baghovedet. Hvis I nu lægger jeres våben, så er jeg sikker på, ingen vil bære nag over dette lille optrin, I har forsaget. Naturligvis. Selvfølgelig. Jeg lægger bare pistolen om i lændingdommen. Så vi har en vis forståelse nu for situationens alvor. Jeres forretning har med Jernmund at gøre.
så lad disse uskyldige være i fred. Jeres skæbne går den vej. Varulven peger på en rødmalet dør, som I først nu pludselig bemærker bag baren. Det er ikke ufarligt at gå derind. Det er jeg klar over. Bare lad de uskyldige være i fred. Tusind tak for hjælpen her. Er du sikker på, at du vil gå videre her? Nej, jeg føler mig fuldstændig druknet, uden motorolie eller nogen mødtrykker af nogen slags. Lige nu handler vi meget reaktivt. Måske skulle vi have en plan. Har de en god idé til en plan? Jeg har ikke lyst til at gå ned og møde Jernmund i hans domæne, eller hvad det er. Nej, det virker også som en lidt dum ting at gøre. Det kan jeg godt se. Vi får Jernmund ud til os et andet sted. De sagde, at han ikke forlader stedet ofte. Men det kræver vel lidt mere voldsom handling, end det vi udenbart har gjort. Mere voldsom. Hvad skulle ellers bringe ham herud? Men hvad kan vi forhandle med? Har du noget? Jeg har ingenting. Ingenting. Nej, Ingen oplyst. Jernmund virker ikke som en, der har brug for penge. jeg skulle nok bare være klar på at bytte min søn mod et eller andet. Det er det, jeg tænker. Så er det det, jeg skal tilbyde. Jeg tror ikke, samme fremgangsmåde vil virke. Det er Nej. det, jeg prøver at Jeg forstår. sige til dig. Jeg er godt klar over, at der er grænser for mine muligvis også for deres evner, siger jeg lidt tvivlsomt og kigger sådan på dig. Det der endnu en gang kigger ned på en, der er blevet skudt med et skud ret præcist. Varulven står et stykke tid og betragter jer uden at sige noget. Så bøjer den sig, griber fat i den døde og løfter ham. Uden et ord vender den sig, går tilbage gennem rummet og forsvinder. Og langsomt vågner salen op igen, og lydene vender tilbage, som om intet var hen. Jeg må sige, det tager det roligt. Jeg er ikke rolig hernede. Jeg kan godt forstå, at de ikke er rolige fædre, da vi er omgivet af nogle af deres kirkes arvefjender fra tusindvis af år. Den slags fjender findes ikke længere. Nej, Min kirkes fjender er mangel på tro. Forstår du det? ja, De her er ikke fjender, de er tilfældige forbipasserende lige nu. Men ham dernede, han har din søn. ja, Og hvorfor? Hvorfor har han det? ja, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Du må da vide noget. Min søn forlod vores fælles hjem for lidt over en måned siden, og sagde ikke noget til mig. Drog bare afsted. Hvad kan din søn? Hvad er han? Hvad kan han? Han Er han troldmand? hvad? Er han heks? Det mener jeg ikke, han er. Han er Hvad skal sådan en? Jernmund er jo ikke noget almindeligt menneske. Hvad skal han med ham? jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om han bare kidnapper børn, tilfældige mennesker. Jeg vil gå med dig, hvis du vil gå derned. Men jeg er ikke sikker på, at jeg kan hjælpe dig dernede. Men det kommer an på, hvad der skal ske dernede. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke noget valg. Jeg prøvede bare at tænke, er der noget, vi kan gøre for at få udleveret ham? Jeg har jaget min søns spor nu i så lang tid, så jeg næsten havde tænkt, at han var forsvundet fra mig. Og så får jeg så håndgribeligt spor som det her. 2 på en aften. Ganske tilfældigt. Det virker meget mærkeligt på mig. Jeg er lidt rådvild i forhold til, hvad fanden det kan være. Vi har jo bekendt kulør nu, hvorfor vi er her, og hvad vi er parat til at gøre. Ja. Jeg tager bare den nærmeste drink og bunder. Du griber en ildrød drink og tømmer den. Den er stærk som flydende gløder, men den er ikke varm. Jeg vil gå med dig, hvis du vil have det. Ja. Skal vi gøre det? Hvis det er det, du føler for. Han er det eneste, jeg har tilbage efter min kone. Jeg har brugt 3 år på ikke at se ham i øjnene. Og nu ved jeg ikke, hvordan jeg skal kunne leve uden at kunne se ham i øjnene. Det er hendes øjne. Jeg forstår. Jeg må finde ham igen. Hvis han er gået herind frivilligt, hvis han er med i noget, som han synes, han skal være med i, så skal han vel have lov til det. Nej, han skal ikke. Han skal med dig ud. Ikke? Jo. Du skal have en klar plan for, hvad det er, du har tænkt dig at gøre. Han skal med ud, uanset om han er her frivilligt eller ej. Jo. Ikke sandt? Ja, det virker ikke som om, han skal være her. Nej, det kan jeg godt se. Ja. Og du skal beslutte dig for, hvad du er parat til at gøre, når vi er derinde. Ja. Hvad som helst. Det var det, jeg skulle vide. Når man gør noget, så skal man beslutte sig inden. Hvad er man parat til at gøre? Ja, Er du parat til at bringe det nødvendige offer for at få din søn tilbage? det er jeg. Det har jeg været længe. Du reddede mit liv. Jeg vil gøre det her for dig. Det er det tætteste, jeg har været på håb i. Så gør vi det. Tak, fed. Jeg hakker op i min bukser. Retter selerne. Vi går ned i gang. I bevæger jer om bag baren og frem til den røde dør. Bartenderen følger jer med blikket.
De overdrevne blå øjne står skarpt i det gule ansigt, mens hænderne fortsætter med at servere. Så åbner I døren, og foran jer der løber en kort, mørkelagt gang med 3 døre. Den nederste står åben, og lys vælter ud derindefra. Der er ingen symboler, der er ingenting. Ingen skilte ved dørene. Ingen skilte, ingen mærker. Men der træder en mand ud af åbningen. Diar! Det var godt, du kom. Vi skal snakke med Jernmund. Pistolen er allerede fremme, og et skud flækker gangen. Jeg kaster mig ned på gulvet. Snille. Ja. Du når at kaste ned, så skuddene visler hen over hovedet på dig. Trækker 2 pistol. Vagten som min egen. Hvis det er det, vi gør, så skyder vi jo. En snille på en 10'er. Jeg forsøger at undvige, men bliver ramt i skulderen og vakler. Jeg kaster mig frem og skyder mod ham. Snille 7. Du affyrer pistolerne, og skuden smitter mod manden, der forsøger at tage dækning. Han forsvarer sig med 6, bliver ramt og falder tungt til gulvet. Er det blod? Det er blod. Er han død? Han er stendød. Jeg tror, vi får gæster. Kan I høre en metallisk stemme fra døråbningen. Vi kommer ind nu. Vi sænker våbnene, hvis I også gør. Det må vi hellere. Vi ønskede ikke, at det skulle ske, men Der er så meget, man ønsker. Kom I blot ind. Jeg træder ind til døren. Vi træder gennem den åbne dør. Rummet på den anden side er lavt og tungt. Væggene er beklædt med mørkt træ. Paneler slidt i kanterne. Indrammede billeder hænger skævt gamle motiver. Ansigter, symboler. Noget, der ligner ritualer. Et skrivebord står centralt, massivt blankpoleret. Papirerne ligger i sirlige bunker. En lampe med grøn skærm kaster et dæmpet lys ned over bordpladen. Bag skrivebordet står 2 livvagter. De er ranke, stille. Små horn bryder huden i panden. Øjnene er kolde. Og mellem dem i stolen sidder manden. Fedeladen, skaldet isse, der skinner i lyset. Hvidt jakkesæt. For rent. Munden er forkert. Læberne er af metal. Glatte. Ubevægelige. Indtil de langsomt skiller sig fra hinanden. Herre Jernmund? Du er ikke sådan til at narre. Nej, de kender nok ikke mig. Men jeg kan forstå, at de har mødt min søn. Deres søn? Ja, Og hvordan skulle jeg have mødt deres søn? ham skulle du have bragt med hertil efter sigende. Og derfor vil jeg gerne høre, om det er sandt. Hvem har dog fortalt dig den historie? Ganske gode kilder. Så er der ikke noget, jeg kan hjælpe jer med. Farvel. Jeg går frem imod ham. I det øjeblik, du træder et skridt tættere på, trækker livvagterne deres pistoler. synes jeg ikke, vi skal eskalere situationen. Jernmund nikker, løfter hånden, og vagterne sænker deres våben. Du har ret. Det er for tidligt til blod. Jeg lægger pistolerne i lommerne og tager billedet frem. Den her dreng gik herind sammen med dig. Jeg har ikke bortført nogen dreng. Men du har set drengen. Du ved, hvem han taler om. I er blevet narret. Jeg tror ikke, at du taler sandt over for mig. Rolig nu, min herre. Og det er et problem for mig. Rolig nu. For det her er min søn. Din søn er her ikke, og han har aldrig været her. Uanset hvad nogen tror, de har set. Lad mig gætte. Jeg har talt med Heine Hess. Det er korrekt. Heine Hess skylder mig penge. Ah, Og nu har jeg hans datter, som jeg vil ombringe inden længe, hvis han ikke betaler. Vi er simpelthen bare blevet trukket rundt ved snud. det er sådan en by. Jeg var også lidt for godt til at være sandt, ikke? Du kan gå, siger Jernmund og peger på dig, Severin. Havde de tænkt dem at slå en ung pige ihjel, fordi hans far skylder om penge? Du kan gå nu. Vores mellemværende er hermed slut. For hvad mig og den søgende far angår, så ja. Men hvad dig angår, er det en anden sag. Du er for meget værd. I samme øjeblik knipser han. Vagterne løfter deres våben og skyder mod dig, faderlupo. Okay, Jeg kaster mig til siden. Du kaster dig til siden for det første skud. Snille 8. Ja, Men i samme sekund brager det andet skud. Snille 10. jeg skyder på ham. Snil 9. Han forsvarer sig med 8. Det skud rammer ham lige i brystet, og han falder om på stedet. Den anden vagt fokuserer stadig på dig, faderlupo. jeg sigter skyder ham. Skyder ham midt mellem øjnene. Han forsvarer sig med 5 og dræbes af dit skud lige i panden på ham. Den koldeste fader, jeg nogensinde har mødt det. Hold da op. Hvad sidder Jernmund stadigvæk tilbage lidt? Jernmund sidder svedende tilbage og ser op på jer. Det var uheldigt. I skal ikke få mig. I får mig ikke så let. Ja, rolig fader. Rolig. Skyder. Du løfter viskeren og skyder ham lige i hånden. Han når end ikke at reagere. Kroppen falder bagover i stolen. Armene falder ned fra armlænene, og blodet siver fra hullet i panden. Nå, ja. Det var også en måde at redde nogen piges liv på. Der er ingen faldende sjæle her. Kig efter spor. Jeg vil her. Ja, fader. Jeg undersøger resten af stedet. Du roder kontoret igennem, men det eneste du finder af umiddelbar brugbarhed er 500 valmark i kontanter i Jernmunds inderlomme. Skal de have nogle penge, fader? Til at betale for svir smerte? Eller dagen og vejen? Eller til at give til de fattige? Nej tak.
Hvad er det, de er ude på? Hvad er det, der foregår? Jeg får lidt lyst til at finde ham der, Heinz Hess. Jeg synes lidt, jeg skylder ham en Beimann og en Olfert. Og måske dobbelt op på det hele. Men han overhørte vores samtale. Vidste han noget om din søn? Eller var det bare fordi, han hørte vores store tale sammen? Jeg ved ikke, hvor desperat han må have været. Men han er vores sidste spor. Men jeg kender måske desperationsfølelsen. Jeg tænkte, vi skulle tage hans datter med, hvis hun er her. Hvorfor dog i alverden skulle vi det? Fordi hun muligvis er uskyldig. Ja. Så ville det være, at herr Hess ville være mere tilbøjelig til at svare på spørgsmål for os. I taknemmelighed. Vi kan jo sige til ham, hvor han kan hente hende. Vi har ikke alverdens tid her. Nej. Stedets ejer ligger der. Vi skal ud herfra. Snart. Men hvis de reagerer, som de andre gør op og ovenpå. Det var ved en simpel håndlanger. Stedets ejer ligger der. Okay. Ja. Du har 5 minutter. Jamen, så hold de lige øje. Jeg løber ned ad gangen. Severin, du griber Jermunds nøgler og bevæger dig hurtigt ud i gangen. Den første dør, du møder, låser du op. Et lille lagerrum, hylder langs væggene, flasker med sprut, glasbeholder med dæmonyl, rækker af besynderlige ampuller, der gløder svagt i forskellige farver. Og på gulvet. På gulvet ligger en lille pige. Omkring 8 år. Hun er bullet, kroppen slap, bevidstløs. Huden er mærket, blå og røde slag, og ansigtet er hævet. Hold da kæft. En 8-årig. 2 minutter. Jeg går hen og prøver væk hende. Hallo. Du går hen til hende, rusker hende blidt og far sammen. Nej, lad mig være. Hedder din far Hess? Kender du min far? Svæt. Kom. Hvem er du? Du er ikke ligesom ham Jermund. Jeg hedder Heidi. Kom med, Heidi. Jeg tror, jeg ved, hvad din far er. Hun falder dig om halsen og hænger sig fast. 1 minut. Kom. Jeg vil hjem til min far. Ja, vi tager hjem til din far. Kan du hænge fast på min ryg? Ja, det kan jeg godt. Så hæng på min ryg. Så kan jeg bedre. Du kommer ud i den smalle gang med Heidi på ryggen, samtidig med at fader Lupo passerer dig, og I når den røde dør på samme tid. Der er underligt stille bag døren. Vent. Meget stille nu. Det kan godt være, de er gået hjem, jo. De venter på os. Åbne døren med klem. I det øjeblik, du trykker ned i håndtaget, hører I tydeligt lyden af våben, der lades og gøres klar. Det var ikke så godt. Vi kommer ud. Heidi, hop ned fra min ryg. Heidi hopper ned fra din ryg, samtidig med at I hører en stemme fra den anden side af døren. Gå lidt ned ad gangen. Heidi trækker sig baglæns ned ad gangen, mens hun ser på jer med store, bange øjne. Vi har intet udstående med jer. Chefen er død. Vi får en ny chef. Men du er for værdifuld, fader nu. Helvedes ild vil ramme jer alle. Overgiv jer, eller alt ender i død. Bare rolig. Vi har bragt den med os. Sænk våbnene. Sanse 10. 8. Du kan høre, at de visker derinde. Så snart de åbner døren, så skyder I bare. Og der lyder 3 lavmælte svar. De er 4 i alt. Det var det, jeg skulle vide. Nu skal du høre. Med al sandsynlighed står der 2 på den ene side og 2 på den anden. Hvis vi åbner døren halvt, skyder vi på de 2. Kan du skyde med sådan en riffel? Det vil jeg tro. Jeg har jaget før. Du har jaget før. Men Ja, jeg har vagtens håndpistol og min egen trommelpistol. måske tager du de 2. Ja, det er måske bedre. Giv mig riflen, min søn. Værsgo, fader. Er du klar? Vi åbner kun døren halvt. Vi skyder med det samme. Vær parat til at kigge. Sigt hurtigt. Skyd en gang. Så lukker vi døren. Ja. Så åbner I døren halvt og skyder mod de 2 bevæbnede, I kan se fra den vinkel. Sanse 11. Ja. I affyrer jeres våben, skuddene visler. De forsvarer sig med 7, bliver begge ramt og falder op på gulvet. Jeg vil gerne bruge et par psyke. Fader Lupo, du sparker døren helt op og skyder endnu en gang, og den 3. mand falder om, stendød med et skud lige i panden. Er der andre, der skal renses? Der er helt stille i domænet. Alles øjne er rettet mod jer, mens den 4. mand lægger sit våben fra sig og trækker sig langsomt bagud med hænderne i vejret. Jeg rækker dig riflen, og i samme bevægelse tager jeg min visker frem og skyder ham i hovedet. Dit skud visler og rammer manden lige i panden. Han vakler kort og falder død op på gulvet. Vi skal ud nu. Ja, men jeg tager riflen på ryggen og tager Heidi i hånd. Heidi finder din hånd og klamrer sig til den. Til sider. I går gennem domænet. Ingen stopper jer. Jeg dirrer. Jeg er rasende. Ja, du er meget harm. De skal ikke slippe afsted med det her. Det gjorde de heller ikke. Da I når døren, står varulven der. Den ser på jer. Tak, for I lod de uskyldige være. Så træder den til side, åbner døren og går ud på svanegangen. I det øjeblik døren lukker bag jer, begynder musikken igen, og lyden af spil tager fat. Så spiller de videre? Det er ikke længere vores sag. Nej. Et sted langt væk lyder et klaver. Enkelte toner gentaget, som om nogen øver sig uden at kunne blive færdig. De bevæger ned ad trapperne hele vejen ned, og aflagen den ligger som før. Høj, åben, dæmpet. I krydser gulvet og går videre mod garderoben,
ind mellem frakkerne, forsøger at følge anvisningen, drejer videre, samme mønster, indtil Butler træder frem fra et mørkt hjørne foran jer. Tak for i aften, Butler. Det må jeg nok sige. I har sandelig ændret tingene her, og for os alle. Ja, Lad os komme ud herfra. Tag mig ikke hjem til min far. Du skal være stille nu. I går efter mig. Gør, hvad jeg gør. selvfølgelig, far. Vi fortsætter gennem garderoben og finder udgangen. Den lille sortmalede hal åbner sig igen. De 2 kvinder står stadig i det fjerneste hjørne, men nu græder de. Manden på stolen sidder der stadig. Hovedet hænger, øjnene ruller uden fokus, og foran udgangsdøren træder dørmanden frem. Nakken hæver sig højere end hovedet. Armene lægges over kors. Han spærrer vejen. Jeg beklager, men jeg har en klar aftale med chefen. Men du er ikke nogen chef længere. Han klør sig på næsen. Det kan der være noget om. Men aftaler er vel aftaler. Dine aftaler vedkommer ikke os. Dørmanden står længere og stiger. Det er tydeligt, at han tænker, så det knæer. Til sidst trækker han på skulderen og træder til side. Det kan du have ret i. Lad os gå. Vi træder ud af den grå betonkasse. Ud på gaden, hvor facaderne forsvinder i skygger. Vinduer er sorte, og dørene er lukkede. Ingen lamper. Intet andet lys end neonskiltet over døren bag jer. Det blinker og kaster et farverigt, ujævnt skær ud på jorden og hen over murene. Resten af gaden ligger opslugt i mørke. Hvad er det, der foregår her? Lad os prøve at snakke med ham Hess, om han ved noget om det. Vil du starte med at spørge ham? Ja, det tror jeg er bedst. Godt. Så spørger jeg bagefter. Ja, lad os skille det. Det er smart. Vi går en lidt anden vej tilbage. Hvem skulle komme efter os? Jeg tænker, vi har skudt alle dem, der var. Jeg er indenfor. Det synes jeg... Jeg tager et snavset tørklæde frem og tør min lidt småvåde is. Det synes jeg er en god idé. Jeg følger efter dem. Vi bevæger jer væk fra betonklodsen og ud gennem de mørke gader. Snart vokser lydene, og I når hovedgaden. Lys vælter ud over jer, neon i alle farver. Bare med åbne døre, musik, råb, latter, folk tæt pakket, berusede, i bevægelse uden retning. Vi passerer igennem det, videre, over på den anden side, og der falder det hele igen. Lyset slipper, lydene dæmpes hurtigt bag jer, sidegaderne tager over, smalle, ujævne. Vi fortsætter, drejer, og til sidst står I der. Gaden med den enlige lampe over indgangen midt på strækningen, og porten, den samme port, hvor I mødte Heine Hess. Det er det, hvor han kom ud af. Kan vi se hans navn i porten? Ved opgangen inde i porten kan I se Heine Hess navn på stueetagen til venstre. Jeg skal lige bare se, om der er nogen, der følger efter os. Skal jeg tage fordøren? Du skal ikke gå ind til fordøren, du skal gå ind til bagdøren. Nå, undskyld, jeg skulle lige forstå, hvad du sagde. Bagdøren? Ja. Jeg går ind mod bagtrappen. Severin, du går videre med Heidi i hånden, gennem porten og ud i gården, hvor I finder indgangen til trappeopgangen. Jeg kigger lige ud i gaden, stille og roligt. Stiller mig ind i skyggerne. Peder Lupo, du stiller dig i skyggerne og spejder ned ad gaden. Skyggerne fylder det meste. Lyset fra lampen når kun et kort stykke, og resten forsvinder i sort. Der er ingen bevægelser, ingen stemmer. Gaden runger af tomhed. Og omme i gården, der griber du Severin ud efter dørhåndtaget til køkkentrappen. Det giver efter. Døren er ulåst. Fint, så vi prøver at komme op ad bagtrappen. Du åbner og går ind. Heidi følger med. En smal opgang. Trin, der knirker svagt. I går op ad det korte trappestykke frem til køkkendøren, ind til Heine Hess lejlighed. Men den er aflåst. Jeg finder dirken frem. Nu så nok. Snille 10. Det gik ikke så godt, men man kunne selvfølgelig lige prøve at slå den op og få en 10'er med lidt hjælp. Du dækker låsen op. Et lille klik. Døren åbnes. En svag gråd høres længere inden for lejligheden. Heidi giver slip på din hånd. Hun løber. Du følger roligt efter. Stuen åbner sig. Heine sidder i sofaen, sammenfalden. Ansigtet skjult i hænderne. Kroppen ryster. Han løfter hovedet. Ser hende. Hans ansigtsudtryk ændrer sig. Heidi! Far, jeg er her! Hun kaster sig ind mod ham. Armen omkring hans hals. Jeg troede, jeg havde mistet dig. Jeg var så bange. Det er slut nu. Du er hjemme. Han holder hende tæt. Først da han får øje på dig, sætter han hende ned og vender sig mod dig. God aften, Heinze. Han bliver bleg og vakler en smule. Jeg tror, det er vigtigt, at du lige putter Heidi. Ja, Ja, det er nok bedst. ja. Ja, kom Heidi. Jeg følger efter ham ud i gangen og står og ser ham stå og putte hende ind i hendes værelse. Heine fører sin datter ind på værelset. Han sætter sig på sengekanten og lægger hende ned. Trækker tæppet omkring hende. Hun siger ikke mere. Øjnene lukker. Trætheden tager hende med det samme, og hun sover, før han når at rejse sig. Så udmattet er hun. Ja, det er hun. Heine bliver stående et øjeblik og ser på hende. Så vender han sig. Blikket finder dig. Han vender sig og går tilbage ind i stuen med dig i hælene. Sæt dig. Han sætter sig. Han sveder, og han ryster. Hvad fanden tænkte du på? Jeg tænkte kun på min datter. Og hvis jeg var blevet slået ihjel, så var det ikke noget problem for dig. Jeg havde jo set jer ordne ham snigskytten ud på gaden. Jeg kunne se, at I ikke var hvem som helst. Hvis nogen kunne gøre noget, ville det jo være mennesker som jer. Du brugte min søn mod mig. Jeg ved det. Men hvad skulle jeg have gjort?
finder min øksehammer frem. Ja, hvad skulle du have gjort? Har du set min søn? Han ryster på hovedet. Nej, Du har slet ikke set min søn. Han ryster på hovedet igen. Du aner ikke, hvor min søn er henne. Har du set nogen med brune kutter på? Han ryster på hovedet. Ved du, hvad man snakker om, når jeg snakker om folk i brune kutter? Sveden løber ned af hans ansigt. Det er tydeligt, manden er angst helt ind til benet. Ja, det har han også god grund til at være, fordi det er ikke mig, jeg skal være bange for. I det øjeblik kommer du ind i stuen, fader Lupo. Heine ser kort på dig. Så vender hans blik tilbage på dig, Severin. jeg forstår godt, hvis du vil hævne dig, men hævn dig på mig, ikke på min datter. Jeg er det eneste, hun har. Jeg har ikke brug for at hævne mig, jeg har brug for at finde min søn. I må ikke gøre min far noget. Heidi er vågnet og dukker op i døren og ser forskrækket på jer. Og for at finde min søn, skal jeg finde en mand, der er forbrændt i ansigtet. Janmund havde besøg af en mand, der var helt forbrændt i ansigtet. Helt forbrændt. Hvordan så han ellers ud? Hvordan var han klædt? De var klædt i brune kåber. De var slidte og beskidte. Var han gammel? Det tror jeg ikke. Han var meget forbrændt. Helt forbrændt i ansigtet. En kutte. Brun kutte. Du er sikker? Ja, Helt sikker? ja. Jeg stod selv på kontoret, da de kom for at tale med Janmund. Hvad sagde han? Den brændte mand. Ja, de ledte efter en mand og ville betale godt. Sagde han hvorfor? Hun ryster på hovedet. Men den brændte mand gav ham et billede. Så du det billede? Ja, det var et billede af dig. Og hvad sagde Janmund? Han sagde, at han aldrig havde hørt om et menneske, der var så meget værd. Der var også en dreng med ham, men han sagde ikke noget. Var han sammen med den brændte mand? Ja, de kom sammen. De havde begge brune kåber på. Så han sådan her ud? Ja, det var ham. Er drengen din søn? Ja, Den brændte mand sagde, at de skulle videre til Rødbanner. Rødbanner. Kultur 5. Ja, Rødbanner var den største rødgårdske flygtningelejr. Den var bygget til at huse millioner. Lejren lå i den vestlige udkant af Jaderne, vest for Urgrifloden og syd for Kratskov. Under nedfaldet blev den et af de centrale tilflugtssteder. Et sted, hvor enorme menneskemængder blev samlet og holdt i live under ekstreme forhold. I dag står området tilbage som et mindesmærke. Vi skal væk fra den her by. Hvis din søn ikke er her, så skal vi væk herfra, og det skal gå hurtigt. jamen det glæder mig virkelig meget. Jeg er sikker på, at din far han vil hjælpe mig med at få en flybillet ud herfra. Heine nikker. Det vil jeg selvfølgelig gerne. Ja, Han går ind til skrivebordet, åbner en skuffe, finder en gammel tobaksæske frem og tager alle 800 valmark, der ligger i den, og rækker dem til dig. Det er, hvad jeg har. dem snor jeg. Tak. Jeg kysser ind på panden og kigger ham ind i øjnene og siger, det gør du ikke igen en anden gang. Vi skal flyve Vi skal ikke flyve. til Rødbanner. Der er for langt at gå. Og jeg kan ikke finde noget at ride på. Vi kan ikke flyve herfra. Vi skal have fat på din søn, fordi hvis vi finder din søn, finder vi den brændte. Lige præcis. Vi skal samme vej. Men vi kan ikke flyve. Vi tager toget. Kan vi ikke flyve herfra? Hvad tror du er det første sted, de kigger efter os? Hvorfor vil de ikke flyve herfra, fader? Var de bange for, at nogen følger efter os? Lufthavnen er altid overvåget. Ja. Altid. Kan de ikke finde nogen, der overvåger en lufthavn? Kan de spotte sådan nogen? De lader til at vide sådan noget lidt mere, end jeg gør. Det har været nødvendigt nogle gange, at jeg rejser diskret. Jeg plejer at vælge toget. Men så rejser vi på deres måde, fader. Vi kan ikke flyve herfra. Så må vi tage toget. Vi tager toget med det samme. Ja. Vi forlader lejligheden og bevæger gennem byen mod syd. Gaderne ligger halvtomme. Togstationen rejser sig tungt og industrielt. Lange spor, rækker af godsvogne, metal mod metal. Få mennesker bevæger sig mellem perronerne, målrettet tavse. Vi finder et passagertog, rute 203 fra Smullergas til Brogården. Køber billetter og stiger ombord. Kupéen er slidt, sæderne er hårde, lugten af støv og gammel røg sidder i stoffet. Undskyld, fader Lupo. Hvad er deres værv for kirken? De siger, de er på vej efter relikvier, eller det er det, de leder efter. Jeg startede mit hverv som præst. I troen på at gøre det gode. Men verden er i opløsning, min søn. Og kirken har brug for, at de præster gør andre ting. Der er stadig godt at gøre. Normalt overbringer jeg beskeder, skaffer religier til vejen. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg har brugt et våben før. Det har været nødvendigt. Der er ikke nogen hemmelighed. Jeg er umanerlig heldig med våben i hånden. Men det har jeg altid været. Det er ligesom om ting bare lykkes for mig. Ting lykkedes bare for dig. Ja, det virker sådan.
Hvordan det? Jeg tror, det er min kones sjæl. Jeg tror, hun er min skytshånd på den her jagt. Jeg har ikke forstået, hvordan jeg har overlevet det indtil videre. Jeg har rendt rundt ned i hulerne under Numenkart i 10 år og passet varmerør og sørget for vandforsyning og bare været deres pedel. Hvordan lykkes ting for dig? Beskriv det i detaljer. Jeg synes bare, det går godt, når jeg gør ting. Altså, når du kigger på mig, en midaldrende mand, en lille smule topmave og seler i bukserne. Så vil jeg da sige, at det kunne have gået bedre for dig, ikke for at fornærme dem. Nej, men jeg tænker på, det der lykkes for dig og mig her til aften. Det har du selvfølgelig ret i. Det er jeg ikke vant til, sådan noget lykkes for mig. Men jeg synes, i løbet af det sidste stykke tid, i min jagt på min søn, der er tingene bare lykkes for mig. Jeg ved ikke, om det er din gudinde, eller om det er min kones skytshånd. Jeg tror bare, der er en eller anden skæbne i verden, der gerne vil have det her lykkes for mig. Eller også er det måske bare det, jeg håber på. Og det, der motiverer mig. Men jeg skal finde min søn. Grunden til, at du lykkes, det er, fordi du har viljen til at gøre det. Du har viljen til at finde din søn, uanset prisen. Ja, Det er derfor. det er nok meget rigtigt, at det er derfor. Og du er parat til at gøre det, der skal gøres. Det er jeg. Det har jeg også gjort. Landskabet udenfor glider forbi i lange flade stræk. Ensformigt, uendeligt, som om afstandene derude ikke måles i kilometer, men i udmattelse. Passagerer kommer og går ved de få stop. Ingen taler meget. Blikket mødes kort, så væk igen. Har du hørt om det sted, vi skal til? Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har hørt, det er en gammel flygtningelejr. Det bliver ikke bedre end det her. Okay, hvad er der nu i den flygtningelejr? Hvad er der i alle flygtningelejre? Der er desperation. Den skulle efter sigende være tom. De er aldrig tomme. Aldrig. Der er altid nogen, der ønsker at udnytte andres svaghed. Den brændte mand. Hvad end han har gjort, så har han på en eller anden måde fået min søn med. Hvad går det her ud på? Og hvorfor er de klædt i brune kutter? Ja, Hvorfor er der troldmandsloger, der jager os? ja, det forstår jeg heller ikke, hvad de har med noget at gøre. Men har de noget med den brændte mand at gøre? Jeg har aldrig hørt om ham før. Min søn er i røde banner. Ja, vi skal finde din søn. Efter 10 timer ruller toget ind på Broggerod station. I Broggerod skifter I til rute 77 og Broggerod til Amager. Dette tog er tættere pakket. Flere mennesker, mindre plads. Her er Econet. Jeg er Felix Hammersmith. Med mig i studiet har jeg Luna Achilles. Velkommen, Luna. Tak. Du var SHTV's udsendte medarbejder i Mona Pentakles-salen, og du stod få meter fra scenen, da skuddene faldt. Normalt der dækker du international politik, men i dag der er du her for at fortælle om din egen oplevelse. Så lad os starte der. Hvordan oplevede du det øjeblik? Altså, der er helt stille lige inden, og Trods har netop afsluttet sin tale, og man kan mærke spændingen i rummet. Og så kommer det, de 2 skud. Der går ligesom et sekund, hvor ingen reagerer, altså som om ingen helt forstår, hvad det er, der er sket. Og så bryder det hele sammen. Og hvad med dig? Hvad gjorde du i det øjeblik? Altså, jeg bliver stående sådan helt instinktivt, og jeg tror, jeg forsøger at forstå situationen, før jeg reagerer. Men meget hurtigt begynder folk at bevæge sig, og nogen kaster sig ned, og andre løber mod udgangene. Og så er det, at vagterne trækker deres våben, og kaos bryder ud. Var du bange? Jo, altså, men ikke med det samme. Det første, det går op for mig, at skytten ikke er identificeret. Altså, så kommer frygten. Og der er et øjeblik, hvor det føles som om, at det her kan fortsætte. Du har dækket krigen i Troldehavet længe. Du har set konflikt før. Men hvordan var det her anderledes? Altså, det her er jo ikke en frontlinje. Det her er et sted, hvor man forventer, at sikkerheden er i top, og et sted, hvor man skal forsøge at stoppe krigen. Og så bliver det i sig selv et mål. Det er altså meget voldsomt. Så hvis vi bevæger os fra selve oplevelsen og over til det politiske. Du er, ligesom Janni Tarp, en af dem, der følger spændingerne tæt. Hvad er det vigtigste, vi skal forstå om situationen lige nu? Altså, det her er jo ikke kun et attentat. Det her er et totalt sammenbrud af den verdensorden, som vi kender. Begge organisationer, altså Ligaen og Unionen, vil forsøge at placere et ansvar, men samtidig vil de interne kræfter, der ønsker en eskalation, stå stærkere. Det betyder, at risikoen for yderligere konflikt er meget høj. Og midt i det hele kommer der så et nyt element. Illo Nostra.
Hvad er det, vi ser her? Det er meget opsigtsvækkende i øjeblikket. Altså de 2 præsidenter har åbent sagt, at de er i dialog med Lunostra om en ny struktur for saltfordelingen. Det er noget, mange bystater længe har været utilfredse med, hvordan Ligaen og Unionen har håndteret både konflikten og fordelingen af salt. Men ingen tør sige det åbent. Nej, ikke endnu. Ingen tør stille sig frem og sige, at de har mistet tilliden. Men utilfredsheden har været der allerede før topmødet, og nu er der pludselig et alternativ. En samlet valghelddækkende organisation for saltfordeling. Tænker du, det er realistisk? Altså det er i hvert fald meget tiltrækkende, især for de mindre bystater, som føler sig presset mellem de 2 blokke. Så vi står ikke kun med et attentat, men potentielt et systemskifte? Ja, det kan man godt sige. Det her kan blive begyndelsen på noget langt større. Luna, jeg ved, du allerede er på vej til Vejheim for at dække forhandlingerne mellem bystaten og Lunostra. Det kan godt blive endnu en farlig historie, så lov mig, at du passer på dig selv. Tak til journalist ved SHTV Luna Achilles, direkte vidne til attentatet og politisk journalist. Det her var Econet. Du kender din søn. Hvorfor tog han afsted? Hvorfor forlod han dig? Det ved jeg ikke. Vi har ikke snakket så godt sammen. Jeg havde ikke så meget at sige til ham. Rejsen starter igen, og bjergene lukker sig omkring jer. Klippevæggene tæt på, tunneler, der sluger lyset. Og så åbner det hele sig. Græshavet, fladt, vindtrukken, uendeligt. Tiden bliver tung, kroppen føler ikke længere helt med. Med nogle af de her særlige ventiler var, at iringen, den altid Og efter 17,5 time ruller I ind på Anra Hovedbanegård. Endnu et skift, denne gang ved rute 66 fra Anra til NBH. Denne strækning er længere og mere udmattet. Hvilken vej vandet strømmede. Og derfor bliver vi nødt til simpelthen at løsne dem på den Lydene anden bliver til side. baggrund, Altså, bevægelsen er konstant, folk taler mindre, sidder mere stille, søvn kommer i brud, og efter 19 timer ankommer I til NGH station, den store postby med verdens største togstation og flest antal spor. Her skifter I til rute 515 NGH mod Bærengrad. Toget forlader stationen, og det er nu kun en time siden Ur station forsvandt bag jer. Udenfor ændrer landskabet sig. Karnum Hazarder rejser sig på begge sider af toget. Tvært om, og det måtte vi gøre igen og igen og igen, altså nærmest. Min gode Severin, fik du spurgt konduktøren, den nye? Har han været her? Nå ja, ham der... Ja, det er skiftet ud her, da vi krydsede NGH, ikke? Vi spurgte den sidste. Men har han været her? Jeg har ikke lagt mærke til ham. Det banker kort på døren. Det er nok ham. Så bliver den åbnet, og konduktøren står i døren og smiler. Jeg smiler tilbage. Må jeg se de her billetter? Ja, jeg finder billetterne frem. Konduktøren ser på billetterne, nikker, klipper og stempler dem. Må jeg lige spørge mig om noget, min gode mand? Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg leder efter min søn, den her dreng. Har de set ham ombord på dette tog? Jeg har fået at vide, at han skulle tage denne her rute nordpå. Han kigger nøje på billedet og klør sig i overskægget. Jeg ser rigtig mange mennesker, men ham der, ham husker jeg. Hvad? Og det er kun 6 dage siden. For 6 dage siden? Drengen rejste med en bemærkelsesværdig mand. Ja. En mand, der var forbrændt i hele ansigtet. Ja, lige præcis. Hvordan var de klædt? Brune kutter. Ikke munke eller praktister. Det var bare brune kutter. Er det en dreng, du kender? Det er min søn. Din søn? Ja. Så du leder efter din søn? Jeg håber, du finder ham. Ja, det tror jeg gør. Jeg er på rette vej i hvert fald. Tak for det. De stod af på Håbløse station. Stod af? Ja. Og tog ikke med videre? Nej, de blev i Håbløse, da vi kørte videre. Nå. Vi stopper normalt ikke på Håbløse station. Hvorfor stoppede I så? Fordi de havde bedt mig om det. Når man skal bede om... Jamen, så, Kan vi bede dem om at standse? Konduktøren lægger smilende og kalder op på radioen. Værsgo, vi har en passager, der skal af på Håbløse station. Javel, modtaget. De er en meget elskværdig mand. Undskyld, Håbløse station. Hvad er det for en station? Det lyder lidt trist. Det er en produktionsby. Lille, men produktiv. Og så der er en by. Der er en by. De producerer korn og whisky. Jeg ved godt, det måske er et underligt spørgsmål, men nu lader de mærke til drengen. Kunne de måske vurdere drengens sindstilstand? Når de nu spørger, så må jeg være ærlig og sige,
at den dreng virkede mere fattet og beslutsom end de fleste voksne mennesker, jeg nogensinde har mødt. Tusind tak. Det er første gang, jeg har hørt om, altså siden NGO. Tak, tak. Konduktøren gør honør og forlader kupéen. Han er her. Vi er på rette spor. Håbløse station. Vi nærmer os, og han er stadig sammen med den brændte mand. Ja, de bærer det samme tøj. Jeg tænker, at det virker som om, at det er en del af en plan. 6 dage, det er jo lige til at favne, hvis de er hoppet af i den her håbløse station. Han kalder Kasby for håbløs. Helt ærligt. Det skal jeg ikke kunne sige. Det kan føles sådan for nogen. Mange byer er lidt håbløse for tiden. Jeg springer op og åbner døren og råber efter konduktøren. Du åbner kupédøren og kigger ned ad gangen, og ser, at konduktøren netop kommer ud fra den sidste kupé i vognen. Hvornår er vi håbløse? Om en time. Tak. Ja, du skal nok have pakket alle de der dimser. Ja, fordi jeg skulle lige demonstrere. De kan jo nok godt se, hvordan I ingen kan anfægte. Jeg er præcis sådan et. Jeg begynder at pakke min niknak sammen og ned i de små lommer og væk med værktøjet og sådan. Det er godt, at faderen han har forstået. Så. Du betragter Severin, mens han pakker sine ting sammen. Toget ryster lidt under jer. Udenfor glider landskabet forbi sletter, flade stræk, hvor jorden ligger bar og udtørret. Heder, der breder sig i matte farver. Gamle marker brudt op og forladt. Flere gange passerer igennem hasarder. Store områder, hvor jorden er ødelagt. En tynd grøn tåge hænger over dem, og inde i tågen bevæger noget sig. Karlum, der kun er delvis synlige. For lange, for skæve, glider de gennem tågen uden lyd. Områderne er døde, forgiftede, bestrålet så hårdt, at intet burde kunne leve der. Og alligevel er de ikke tomme. Oldgården, var ikke nemt at rejse i før i tiden. Det virker ikke, som om det er blevet nemmere. Det ved jeg ikke. Det her er jo det længste, jeg nogensinde har været væk fra nærmest, hvor jeg blev født. Toget standser på Håbløse station om 10 minutter. Men vil de så sige, at Håbløse er omgivet af alle de her sletter? Det må vi jo finde ud af. Ja, det gør vi jo så. Jeg synes, det giver pludselig mening, det navn der. Det må jeg sige. Toget sænker farten, rytmen ændrer sig, bliver tungere, trækkende, og udenfor åbner landskabet sig kort, og så ligger det der. Et lille trinbræt og et skilt. Håbløse. Det ser godt nok trist ud. Nogen vil sige håbløst. Det kan jeg jo godt. Skal vi virkelig stå af her? Ja. Nå, jeg hanker op. Hjalmar måske her. Der er i hvert fald spor efter ham her. Jeg hanker op i min taske. Toget standser, dørene åbnes, og I kan se hele byen herfra. Selve stationen er ikke andet end perronkanten, men tæt op ad den rejser en enorm pakbygning sig massiv fra Rolgårdias tid. Beton og metal mørknet af overstøv. Vi træder ud på trinbrættet. Foran stationen ligger et lille torv, en række huse, og bag dem skyggerne af 2 langstrakte barakker. Flade, funktionelle tavse. Eftermiddagen er svag. Lyset når ikke rigtig ned. Støvet ligger overalt i luften, på jorden, på bygningerne. Der kommer konduktøren ud af en vogn længere nede og vifter med et flag. Hvornår passerer det næste tog? Rute 515 mod NGH passerer i morgen. Og mod Beringade om 2 dage. Vi må tage chancen. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig må vi det. Der bliver ikke læst noget som helst af. Intet. Så fløjter han, og toget lukker dørene bag jer. Sætter i gang og forsvinder. Vi må finde en form for samlingssted i byen, en kro eller noget. Og vi kan få skyllet noget af det her rejsestøv ned. Det tror jeg er en god idé. Eller spørge efter, om nogen har set. Hjalmar, selvfølgelig. Stedet virker øde, og de få bygninger omkring jer er med til at understrege, hvor alene stedet føles. Der er dog aktivitet ved det store pakhus. Folk bevæger sig derover, og der er arbejde i gang. Bygningen virker som en overdreven koloss i forhold til resten, og i den modsatte ende af perronen træder en mand i kedelsak frem. Han går hen og sætter nogle signalskilte og ændrer dem i roligt tempo. Jeg går over til ham. Vi går hen til manden i den anden ende af perronen. Kedeldragten er slidt og beskidt, mørk af olie og støv. Han ser træt ud. Ikke bare i kroppen, men i ansigtet. Der er noget stille over ham. Et strejf af tristhed. Da I nærmer jer, ser I det. Han har et brændemærke i panden. Midt i panden? En rune. En firkant med en lodret streg igennem. Okay. I er vist stået af på den forkerte station. Men velkommen. Mange tak. I ligner nogen, der vil spørge om noget. Ja, vi er her lidt for at finde denne unge mand. Det er min søn. Og jeg fik at vide af konduktøren på toget, at
Han var stået af her for 6 dage siden. Er ham der din søn? Ja. Han har været her. Spørg over på kammeraten. Det kan være, at de ved noget mere der. Ja. Så vender han sig, sætter til sidste signalskilt og forlader perronen. Måske skulle du bare sige, du leder efter drengen, og ikke sige, at han er din søn så meget. Når du tænker måske, at han har gjort noget forkert. Hvis han nu har. Ja, det kan jo godt være. Så må jeg jo hellere rydde op efter ham. Han er jo min søn. Det er ikke det, vi er her for. Nej, men inden for visse grænser selvfølgelig. Hvorfor bruge tid på den slags? Vi skal finde ham. Ja. Det er lidt en familiesvaghed, det her med at få sat ting på plads. Og du ved, få strammet de der møtrikker, der skal strammes nogle gange, ikke? Inden det helt bare falder fra hinanden. I træder ned fra perronen og går ud på torvet. Herfra kan I se, hvordan der arbejdes. En lastbil bliver aflæsset med whisky, og længere henne holder lastbiler tæt pakket med kornsæk. Det er rent faktisk gode ting her omkring. Der er flere mennesker her, end det først virkede til. Alle er klædt i kædeldragter i forskellige farver, og de er alle brændemærket i panden. Og lige foran jer, der ligger kammeraten, fælleshuset til spisning og samvær. Til højre ligger lægehuset, til venstre der ligger varemagasinet, og lidt længere tilbage står et større beboelseshus, der tydeligvis er det eneste af sin slags. Og bag det hele kan I ane de lange skygger fra barakkerne, som I kun lige kan se hen over hustagen. Lad os starte på kammeraten. Er det det rigtige sted, du vil? Ja. Tænker, folk har drukket. Jeg tror, alle du møder her har drukket. Ja, det kan du have ret i. Lad os se på det, fader. I går over den støvede plads og hen til kammeraten. Døren åbnes, og I træder ind. Rummet er stort og enkelt. Lange borde står på rækker med bænke på begge sider. Væggene er malet i falmede pastelfarver, slidte og afskallet flere steder. Alt er funktionelt, og på den ene væg hænger en stor gammel plakat af moder Rolgårdia. Mennesker sidder tæt ved bordene, alle i samme type kædedragt, og alle har det samme brændemærke i panden. Det samme brændjern. En firkant med en lodret streg igennem. Det er sådan, hele håbløse er brændmærke. Kan du huske, jeg fortalte dig om på toget, at efter nedfaldet forfaldt mange til håbløshed, og måske noget form for mærkelige trosretninger og lignende ting? Hvad end de lige kunne famle fast i. Ja, det sagde de jeg godt er bange for, at det her det kan være et eller andet. De har fået en eller anden mærkelig overbevisning. Jeg har ikke set et lignende mærke. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, det ser også meget lokalt ud. Stemmerne ligger lavt, da I træder ind. Men alle vender blikket mod jer, selvom samtalerne fortsætter uforstyrret. Jeg tror ikke, de er så vant til fremmede her. Nej, der kommer ikke mange til håbløse. Pas på, hvad du siger. Jeg prøver. Vil de føre ord? Så? Nej. Okay. Vi går op mod kantinen. Bag disken står en stor kvinde med kokkehue trukket ned over håret og kædedragten spændt ud over kroppen. I panden bærer hun det samme brændemærke. Hun arbejder uden pause, øser mad op i skåle, skubber dem videre, hælder øl og whisky op i krogeglas. Da I kommer hen til hende, standser hun og nikker til jer. Velkommen. Mange tak. Vi er ikke så vant til fremmede. Nej, det kan jeg forstå. Jeg leder efter en dreng. En ung knægt, der ser sådan ud. Hun ser på billedet og nikker. Så ser hun dig direkte i øjnene. Man skal passe på, hvem man leder efter. Jeg kan tilbyde jer madgryde, kornøl eller whisky. Det er omkring 6 dage siden, at drengen skulle have været her. Denne gang ser hun på dig, Lupo. Man skal også passe på med at tælle dagene. Hvad skulle der være farligt ved at tælle dage? Jeg tror, hun mener, at når ens dag er talt, så... Jeg ved godt, at de måske ikke har lyst til at oplyse så meget, men hvis de nu har set den dreng, der blev spurgt efter, så vil det være stor hjælp til os, og noget vi måske kunne belønne. Jeg er bange for, at jeg ikke kan hjælpe jer. Fordi du ikke må eller ikke vil. Ja, velkommen til Håbløse. Hun har set ham. Ja, han har været her for 6 dage siden. De har alle sammen set ham. Det næste tog kommer først i morgen, så I får brug for et sted at overnatte. Er der så mulighed for at sove her? Kammeraten er det eneste sted at overnatte for fremmede. Jamen, så vil vi gerne bestille 2. Vi har kun 1, men der er 4 senge. Hvilket navne kan jeg skrive? Osgod. Osgod. Lupo. Jeg hedder Damara. Det er mig, som serverer på kammeraten. Tak, Damara. Tak for det. Frøken. Det er værelse nummer 1. Det ligger lige ovenpå. I skal op ad trappen der. Så er der kun tilbage, om I skal have madgryde, kornøl eller whisky. Whisky. 2 stak. Tak. Hun tager en flaske håbløse whisky frem og skænker i 2 grove glas. Ja, jeg tager min whisky og sætter mig ned ved et bord. Og så dypper jeg min klud i den og begynder at rense min revolver med det. Og han går til at drikke det. Det ville jo være fjollet. Ja, jeg tager glasset. Stiller det foran mig. Jeg rører det ikke. I sætter jer ved et bord og kigger jer omkring. Folkene i rummet indser jeg ikke længere. Blikkene er væk igen. Det er som om, I allerede glemt. Sansen 9.
Ja. Sensitiv. Og så alligevel, ikke langt til højre fra jer, sidder en kvinde. Rødt hår, gul kædedragt. Hun ser på jer. Ikke hele tiden, men i korte momenter. Intenst. Som hun, vil hun gerne whisky, eller? Efter nogle minutter ryster hun svagt på hovedet, rejser sig og forlader kammeraten af samme vej, som I kom ind. Jeg ved ikke, hvad jeg skal mene om det her sted. Det var ikke så informativt. Skal vi prøve at spørge nogle andre? Jeg tænker, de kommer her for ligesom at feste til at slå sig løs. Ja, det kan man godt mærke. Så det er måske ikke her, hvor de vil snakke om så alvorlige ting, som unge mennesker, der er blevet væk. Så det kan godt være, at vi skal finde en anden måde. Man kan jo næsten ikke være her for støj og fest. Ja, det var det, jeg tænkte. Så lad os gå ud og se, hvordan resten af byen ser ud. Det er nok hurtigt gjort. Jeg hanker op, strammer mine seler og går ud af døren. Kom så, fader. Kan vi lige ud og bevæge benene efter en lille drinks. Det er godt. Et eller andet siger mig, at vi får samme svar fra alle i byen. I rejser jer, forlader kammeraten og træder ud på torvet igen. Støvet ligger stadig i luften, og arbejdet ved pakhuset er i gang som før. Det undrer mig meget, at de ikke vil tale med os. Jeg tror, vi skal hurtigt væk herfra. Eller få sådan en smart mærke i banden der. Så tænker jeg måske også, at det vil tale med en. Men vi skal have et eller andet at gå efter, før vi tager videre herfra. Ja. Og vi skal have en form for transport ud. Når de vil ikke vente på toget. Tror du, de er taget videre med toget herfra? Nej, så ville han nok have sagt det, konduktøren. Sans det. Ja. I går ned ad torvet og ser jer omkring. Støvet ligger tungt overalt, og luften er diesel, og da I når enden af torvet, kan I høre lyde fra stor aktivitet om bag bygningerne ved barakkerne. Men pludselig tager en vind fat og driver diesel og støvet bort for et kort øjeblik. Og så bemærker I det. Deroppe, langt over byen, hænger noget. Hvad? Et luftskib. Det hænger højt og stille, næsten uden bevægelse. Et kæmpestort luftskib. Det hænger der bare. Ballonen er enorm, mere end 120 meter lang, mørkerød som et gammelt sejl og med runen malet hvidt på siden. Og nedenunder hænger gondolen, lang og smal, bygget i mørkt træ med let buede linjer. Kanterne er sirligt udførte, næsten som håndværk. Små vinduer sidder regelmæssigt på række, og detaljer i konstruktionen virker bevidst enkle og afstemte. Så vender disen tilbage, og luftskibet forsvinder næsten helt af syne igen. Luftskib til håbløs. Der er ingen lufthavne eller tårne i miles omkreds. Nej, Så det hænger der bare. men der var aktivitet om bag broen. Lydene bag bygningen er stadig tydelige, men I kan jo ikke se, hvad der foregår, før I kommer helt rundt om varemagasinet, som er det yderste hus på torvet. Jeg prøver at gå om bag broen. I går om bag varemagasinet, og her åbner en plads sig foran jer som en stor, flad betonflade. Og midt på den er malet en enorm cirkel med flere runer i, præcist optegnet og tydelige, og blandt dem den velkendte firkant med den lodrette streg. Det er simpelthen en landingsplads på deres symbol. Der er aktivitet overalt. Mindst 100 mænd og kvinder bevæger sig rundt i kædedragter, bærende kasser med whisky og tunge sække med korn fra lastbiler og ind på cirklen, hvor de læser det af i en konstant rytme. Ligner det en form for portal? Kultur 11. Ja. Nej. Det er svært at sige. Men de runer, som er malet i cirklen, de ligner klart magiske runer. Jeg tænker, hvis ikke man kan lande ham med luftskibet, så kan man jo... I det øjeblik træder en kvinde frem og sætter en fløjte for munden. Et skarpt signal skærer gennem pladsen, og i samme øjeblik skynder alle sig ud cirklen på betonplatformen. Et sekund senere lyser alt godset, der ligger inden for runerne, op i et kort, skarpt glimt og forsvinder for øjnene af jer. Hvor prøver det? Så snart godset er borte, lyder fløjten igen, og uden tøven går arbejderne tilbage og begynder at slippe nyt gods ind i cirklen. Okay. Det er sådan et stort center for magiske daglejre. Hvorfor har de brændt det der med... det kan jeg ikke blive klog på. Det eneste, jeg kan komme i tanke om, det er en eller anden form for kontrol over det. Ja, så kunne det være det. Men hvad ved jeg om det slags? Ja, det der foregik lige der med det store lysglimt. Der var jo ikke noget mekanik forbundet med den her. Der var ikke noget mekanik på den store asfaltplads. Det var rent. Det var et magisk symbol. Det var ren magi. Men det samme tegn, som de arme stakler har i panden. Ja, så er det derfor, de ser så tomhjernede ud, hvis ting bare også forsvinder i lysglimt for dem. Til venstre for jer holder 2 busser parkeret, og bag dem rejser byens eneste egentlige beboelseshus sig. På den modsatte side af pladsen, til højre, står 2 enorme barakker, opført i blik og træ. På den ene står forældrebarakken, og her står hoveddøren på vid gab, mens det vrimler med mennesker, der går ind og ud i en uafbrudt strøm. På den anden barak står der børnebarakken. Men her er døren lukket og låst med hængelås. Kan vide, hvor den der bus kører hen? Men det kunne vi da starte Jeg med at går finde over ud og af. prøver at kigge på busplanen. Du finder hverken et stoppested eller en busplan noget sted. Der er bare 2 store busser. Er der en chauffør, der sidder, ikke? Der sidder en chauffør i den ene bus, hvor døren også står åben. Goddag. Hvor kører de hen? Chaufføren vender hovedet og ser på dig med samme melankolske udtryk som alle andre her i byen.
Jeg kører arbejderne til marken. Og så tilbage her til byen igen. Chaufføren nikker. Jeg bringer markarbejderne frem og tilbage til markerne og byen. Og det er dem, der bor over i barakken derovre. Arbejderne. Chaufføren nikker igen. Hvor langt væk er marken herfra? 12 kilometer. Ja, det er jo et stykke vej. Den anden bus, den kører arbejderne til destilleriet. Ja, så det er de 2 ting, som I sætter over på landingspladsen derovre. Det kunne jeg godt se. Det er en god eksport, I har her. Det er, hvad vi altid har produceret og solgt her i Håbløse. Hvem sælger I det til? Hvor i alverden skulle jeg vide det fra? Jeg er buschauffør. Er det godt lønnet, whisky og markarbejde? Chaufføren stiger på dig med et blik, som kom du fra en helt anden verden. Nej. Vi er kammerater. Vi har altid arbejdet for fællesskabet. Sind 8. Ja. Blikket i hans øjne giver jeg det indtryk, at han taler sandt. Men der er også et eller andet, som ikke er, som det plejer. Okay. Okay. Vi gør det for fællesskabet, og han ligner bare en, der det gjorde ondt på at sige det. Nå, men det lader dig til alt, der ved det gamle i Rolgårnia igen. Ja. Altså, fællesskabet. Og whisky og korn. Okay. Arbejdet er lønnen i sig selv. Har man hørt med. Tja. Min gode mand, jeg kan ikke lade være at bemærke, at der er låst ind til børnebarakken. Hvad er der noget galt? Der bliver passet godt på vores børn her i Håbløse. Ved at låse døren udefra. Chaufføren vender hovedet og ser ud over læssepladsen uden at svare. Ja, altså, hvis der ikke er noget farligt derinde, så kommer børnene vel ikke til skade. Det er jo klart, fader. Hvem bor i det der fine hus, der er der? Det er Tenzins hus. Og hvem er Tenzin? Tenzin er formanden. Formanden for arbejderne. Chaufføren nikker. Det må jeg sige. Det ser da ud, som om man gerne vil være formand her. Det er godt lønnet. Kan man se på huset? Chaufføren ryster opgivende på hovedet, som var du et barn, der intet har fattet. Er han til at tale med? Må man forstyrre ham, eller har han meget travlt? Formanden, han er altid til at tale med. Mange tak for oplysningerne. Træder lidt væk fra chauffør. Er vi sikre på, at vi skal tale med ham? Det ved jeg ikke. Men han virker som om, han er den eneste, der måske ikke har et brandmærke, der er gået helt igennem. Eller også er det ham, der har lavet alle brandmærkerne. Ja, og så er det måske ham, man skal tale med. Da han er den eneste, der kan tale frit. Ja. Jeg har bare ikke selv lyst til at få mit eget brandmærke. Bare lige Nej. sådan. Jeg er jo heller ikke en del af fællesskabet, så vi kan jo muligt gøre det for fællesskabet. Vi har jo vores eget fællesskab. Det er jeg, fædre. Så vi skal ikke have brandmærker, nej. Det klæder os heller ikke, altså. Min vine hårgrænse, det bliver ikke bedre af sådan et mærkeligt symbol brændt i panden der. Jeg ved bare ikke, hvem man skal spørge om min søn. Der er ikke nogen her, der vil fortælle os Nej, noget. de lukker fuldstændig til, og derfor tænker jeg måske, at den herre der bor inde i det flotte hus, det kunne godt være, at han havde fået lov til at, om ikke andet, kunne tale på egen vejen. Igen lyder fløjten ude på læssepladsen, og alle skynder sig ud af cirklen på betonfladen. Alt godset, der ligger inden for ruderne, lyser op i et kort, skarpt glimt og forsvinder. Og derpå fortsætter arbejdet som før. Prøver lidt at holde øje med, bliver vi observeret. Vi stikker jo meget ud. I ser jer omkring. Tenzin. Ja, masser. I kigger rundt på arbejderne, men ingen af dem skænker jer så meget som et blik. Okay. Men da I vender jer mod beboelseshuset bag jer, får I øje på en mand i et vindue oppe på første sal. Han står stille, øjnene er smalle, og bag på hovedet hænger en hårpisk ned langs nakken. Han kigger direkte på jer. Men skal vi ikke gå op og hilse på? Det er jo høfligst. Jeg synes, det er det rigtige at gøre. Det synes jeg også. Det virker som om, at hr. Tenzin, han er den, der har styr på det her sted. Og måske kan han svare på, hvorvidt der har eller ikke har været en ung mand, der ligner min søn. Jeg hiver op i mine bukser og strammer mine seler. Jeg skrider over mod bygningen. I går over mod beboelseshuset. Det står anderledes end resten, hvidt og velholdt. 2 etager, stue og første sal med tegltag. Og foran huset, der ligger en lille have. Den er støvet, men passet. En lav hæk indrammer den, og bag den står blomster i rækker, som nogen tydeligvis tager sig tid til. Jeg hiver lige mit låntørklæde op og pusser næsten på vejen op. Så går I op ad den smalle havegang, frem til hoveddøren. Her banker I på, og der går ikke længe, før døren åbnes, og en ung kvinde i hvid kædedragt og en rune i panden bukker lidt. Velkommen til Tenzins hus. God eftermiddag. Hr. Tenzin. Tenzin venter på jer på kontoret. Mange tak. Den unge pige åbner døren og fører jer indenfor. Huset er enkelt, men velholdt. Rene flader, få møbler. Alt står ordnet og uden rod. Hun fører jer op ad trappen til første sal og hen til et kontor. Og derinde står han, Tenzin. Han står foran vinduet, hænderne samlet bag ryggen. Den smalle silkekuppe falder tæt om kroppen. Mørkerød med en sort drage syet hen over stoffet. Hans skaldede isse fanger lyset, huden er gul, og den sorte hårpisk hænger ned langs nakken. I panden bærer han brændemærket. Firkanten med den lodrette streg.
Han ser på jer og smiler. Er der noget andet, der sådan kunne indikere magiske symboler eller noget, når vi kigger sådan? Langs den ene væg står en reol fyldt med bøger. Nogle af dem har runer på ryggen, der kunne antyde, at det var magiske bøger. Og på skrivebordet foran vinduet ligger flere skriftruller. De er rullet stramt sammen og lukket med voksejl. Herre Tenzin? Jeg er Tenzin. Velkommen til. Goddag. Tak. Min navn er Osgood. Det der. Hvad er Lupo? I har nok undret jer over vores lille by. En lille smule. Vi har ikke rigtig set noget lignende, men folk lever jo, som de nu gør nu til dags. De mennesker, I har set derude, de er herikere. De har båret mere, end de fleste ville kunne holde til. Alligevel står de op hver dag og arbejder. Ikke fordi de skal, men fordi de ikke har andet valg, hvis stedet her skal bestå. Han lader blikket glide kort mod vinduet. De er ikke svage. De er udholdende. Deres mod ligger ikke i store ord, men i det arbejde, de gentager igen og igen. Døm dem ikke for hårdt. Nej, men det første, der stussede mig, det var jeres navn. Det er lidt trist i det. Byens navn, det går langt tilbage. For før dette sted overhovedet var en rigtig by. Det begyndte som et kælenavn, givet af dem, der passerede gennem stedet. Og det hang ved. Og til sidst var der ingen, der kaldte stedet noget andet. Så hvor længe har byen eksisteret? Da folk vendte tilbage efter nedfaldet, var der ikke meget tilbage her. De forsøgte at genopbygge, men de kunne ikke løfte det alene. Uden kammeratstaten Olgornia var stedet forsvundet. De var syge og sultne tæt på at dø. Hans blik blev en anelse skarpere. Men for 3 år siden kom Liang Su. Han bragte orden, forsyning, retning. Uden ham ville der ikke stå noget her i dag. Meget vel. Jeg var netop ved at sende Nastja ud efter jer, da jeg så I selv var på vej. Ser I, jeg har en besked til dig. Han ser på dig, fader Lupo. De har en besked til os, så de vidste, at vi ville komme. Jeg vidste ingenting. Jeg fik blot at vide, at jeg skulle overbringe jer følgende besked. I morgen ankommer en mand med rute 515 mod NGH. Han står af her, på Håbløse station. Han er manden, du skal møde. Ja, så må jeg være så fri at spørge, hvordan de har fået den besked. Jeg fik beskeden på samme måde, og er samme person, som jeg altid får beskeder fra. Min chef. Hvad hedder deres chef? Min chef er alles chef her. Liang Su. Liang Sun. Ja. Javel. Dette er Liang Su, siger han og peger på runen i panden. Så det er hans navn? Det er hans navn. De bærer hans navn i panden. Vi bærer alle hans navn i panden. Han er folkets fællesskab nu. Var det ham, der kom hertil for 3 år siden? Som jeg fortalte jer. Og samlede alle indbyggerne Og reddede dem alle fra en frygtelig skæbne. Okay. Og han gav jer alle sammen et formål. Nemlig noget at leve for. Et nyt fællesskab, som jeg med stor ydmyghed er sat til at overvåge. Naturligvis gør de det. Har de set den her unge mand? Han ser en ikke på billedet. Vent med jeres spørgsmål. Når manden har været her, kan vi se på hvilket spørgsmål, som er tilbage. Han kommer i morgen. Tenzin nikker. Så venter vi. Så er det vel ligegyldigt at stille flere spørgsmål. Ja, kan jeg så forstå. det tænker jeg også. Så må vi nøjes med at gå en tur rundt og kigge på den hyggelige by. Og I kan vente i byen og overnatte på Kammeraten. Alt her i byen er gratis, betalt af fællesskabet. Mange tak. Så fik jeg overdraget beskeden, når jeres forretning her i huset er overstået. Tak, Tenzin. Den unge kvinde i den lille kædedragt træder ind i rummet. Hun ser kort på jer, giver jer et lille nik, vender sig og fører jer ned ad trappen, gennem huset, forbi de rene enkelte rum og frem til hoveddøren. Døren åbnes, og I forlader Tenzins hus. Du har lyttet til Left Podcast, sponsoreret af Patreon-sponsorer. Left Podcast er gratis at høre, men ikke gratis at producere. Hvis du kan lide det, vi laver, så bliv sponsor på Patreon og få adgang til de podcast, der går bag om historierne og deltagerne. Find mere om Left Podcast på leftnet.dk, Patreon, Facebook og YouTube. Søg efter Left Podcast og bliv en historie rigere.